Kapitel 16. Esajas ser Herren. Esajas bliver tilgivet for sine synder. Han bliver kaldet til at profetere. Han profeterer om jødernes forkastelse af Kristi lærdomme. En rest skal vende tilbage. Sammenlign med Esajas bog, kapitel 6, omkring 559-545 f.Kr. I det år, da kong Usia døde, så jeg også Herren sidde på en trone, høj og ophøjet, og hans slæb fyldte templet. Over den stod seraferne. Hver af dem havde 6 vinger. Med de 2 skjulte de deres ansigt, og med de 2 skjulte de deres fødder, og med de 2 fløj de. Og den ene råbte til den anden og sagde, Hellig, hellig, hellig er herskares herre. Hele jorden er fuld af hans herlighed. Og dørstolperne rystede ved rysten af den, der råbte, og huset blev fyldt med røg. Da sagde jeg, ved mig, for det er ude med mig, for jeg er en mand med urene læber, og jeg bor midt blandt et folk med urene læber, for mine øjne har set kongen, herskares herre. Der fløj en af seraferne hen til mig, og han havde i hånden et glødende kul, som han havde taget fra alteret med tangen. Og han lagde det på min mund og sagde, se, det har rørt dine læber, og din ugudelighed er fjernet, og din synd er sonet. Og jeg hørte også Herrens røst sige, hvem skal jeg sende, og hvem vil gå for os? Da sagde jeg, her er jeg, send mig. Og han sagde, gå hen og sig til dette folk, hør blot, men de forstod ikke, og se blot, men de fattede ikke. Gør dette folks hjerter fede, og gør deres ører tunge, og luk deres øjne til, så de ikke kan se med øjnene, og ikke høre med ørerne, og forstå med hjertet, og omvende sig og blive helbredt. Så sagde jeg, herre, hvor længe? Og han sagde, indtil byerne ligger øde uden indbyggere, og husene uden folk, og landet er blevet totalt ødelagt. Og Herren har ført menneskene langt bort, for der skal være en stor tomhed midt i landet. Men der skal dog være en tiende del, og de skal vende tilbage, og skal blive fortæret som en terabinte, og som en eg, hvis kraft er i dem, når de kaster deres blade. Således skal den hellige sæd være kraften deri.